Jamen, jeg tænkte, at det var sådan lidt underligt at skulle forholde sig til de der virtuelle mennesker. Men den klasse, den blev ret hurtigt lille, og dem, der så hyppigt benyttede sig af muligheden for at sidde derhjemme, de var meget stærke og meget aktive. Så i den klasse var det sådan, så at det var lige ved, at man engang imellem kunne glemme dem, der sad i klassen, fordi det var blandt andet Mette og Lærke, der sad en del derhjemme, og de skal jo nok få deres taletid. Ja, og så havde vi jo ikke noget teknisk knas rigtigt i starten. Det fungerede jo faktisk rigtig godt over i A-bygningen, derovre i 206. Eller var det de andre 203? Ja, det fungerede jo rigtig godt, synes jeg. Så når man først lige havde fundet ud af, hvilke knapper man skulle trykke på, og ellers så var kursisterne helt sindssygt søde. Og dengang, der kunne de også hjemmefra indstille kameraerne inde i klassen, så tit så sagde de til mig, lad være med at stå og fumle med det, vi indstiller. Så kunne jeg bare koncentrere mig om at undervise. Ja, så det fungerede rigtig godt. I det første år var det sådan, at de havde 2 dage, de skulle møde frem, 2 dage, hvor de kunne være med virtuelt, sådan husker jeg det i hvert fald, det var vist tirsdag og tors. Ja. Og som onsdagen var hjemmearbejdsdag, hvor de skulle have fjernundervisning. Og det krævede altså en del omlægning, og skulle lave noget meningsfyldt, også fordi man det første år altså stadigvæk havde det her ønske om, at det skulle være bundet op på noget med billedkunst, eller film, eller musik. Og det fungerede meget godt med det første tema, men så mødte man jo sådan ligesom en virkelighed. Altså man kan ikke blive ved med at finde på dels fællesfaglige temaer, som historie, religion og samfundsfag kan arbejde sammen med, og så temaer, hvor det er relevant at lægge rigtig meget vægt på sådan noget med musik og billedkunst. Vi fik også en del efteruddannelse det første år. Kurser og sådan noget, og i vid udstrækning kunne vi sådan set godt, vi kunne lidt bede om det, vi gerne ville have. Og så fik vi de kurser. Måske var vi ikke gode nok til at bede. Måske var det også noget med, at vi ikke rigtig var klar over, hvad det var, vi skulle bede om, fordi at vores erfaring var så lille bitte, og vi ikke havde fået perspektiv på det endnu, så er det svært at bede om noget. Vi havde sådan noget teambuilding-kurser, og vi havde sådan nogle kurser om, hvordan vi kunne arbejde sammen. Jeg ved ikke, det var vi jo gode til i forvejen. Det synes jeg, vi er gode til her på stedet. Og så vidensdeler og sådan noget. I vid udstrækning, så tror jeg, at det, man skal bede om, det er at få tid, på en eller anden måde konfirmeret tid fra ledelsens side til, at I må godt sætte jer sammen og lave sådan noget teamsamarbejde, hvor I vidensdeler, og det kan godt være, det lyder patetisk, men i vid udstrækning har man bare brug for at hælde vand ud af ørerne til kolleger, som har de samme oplevelser. Og så når man har hældt vand ud af ørerne et stykke tid, så når man så derhen, hvor man så tænker, så nu er vi i hvert fald enige om, at det her, det er anderledes. Og så begynder man også at finde ud af, hvordan man kan hjælpe hinanden til at komme på alternative pædagogiske, altså finde alternative pædagogiske veje. Reflekteret så over? Ja, over pædagogik og læring, og hvordan man kunne inddrage pædagogiske værktøjer. Det er jo hovedsageligt selvfølgelig IT-værktøjer, som kunne aktivere dem, som sad derhjemme, og jeg synes stadigvæk, det er et stort problem, at meget af det, jeg synes kan være sjovt, og det der, altså, det bliver meget røv til sæde for dem, der sidder derhjemme, fordi ellers så er de jo ikke foran deres kamera. Der er altså en tilbøjelighed til, at dem, som ønsker at forholde sig passive, at det kan de meget nemmere gøre, hvis de sidder derhjemme. Og det er ærgerligt, og det er rigtig svært at få fat på dem. De er glatte som ål, dem som ikke vil. De vil jo bare ikke. Jeg synes nok mere, at vi skal blive bedre til hurtigere også, altså at det skal præsenteres som et privilegium at kunne sidde derhjemme, sådan så at vi hurtigere kan sige til dem, som bliver passive studerende, og sige, du magter ikke den opgave, det er at sidde og være aktiv, når du sidder derhjemme. Du skal komme i skole, hvis du logger på PDA, eller PDR, så ja, PRD, ja, så får du fravær.